Monsun præsenteres i samarbejde med Gøglerproduktionsskolen Aarhus. Kører vi nu? Er vi på? Kører vi? Den lyser. Så kør. Hvad er det første? Velkommen til Monsun TV. Fuck, man. God aften, og velkommen rådning til Monsun TV. Monsun TV. Du vil ikke sige noget, men hvad er det, vi skal se? Nej, vi skal starte. Vi skal lige have en lige over festugen. Så kører vi lige festugen. Det her udsendelse. Så det første, vi skal se, det er Aarhus Fresh, som er Gøglerskolens egne elever. Ja. Som lige fyrer op for en hed rap-koncert. Jeg kan ikke huske, hvorhenne. Er det ikke på, jeg mener, er det på Amfiscenen? Yes, Amfiscenen. Det var det, jeg ville have sagt. Ja, yes. Så take it away. Læn jer tilbage og nyd det. Mm. Følg hen. Jeg har også. Og velkommen til Aarhus er Fresh 2015. Lad mig høre jer lave noget alarm. Vi skal se en masse sprødt hiphop i dag. Vi skal se noget vildsejt break fra Street Art Academy. Vi skal høre noget vildsejt rap fra nogen, der hedder Optaget. Vi skal høre en voldsvedig beatboxer, der hedder The Pounder. Vi skal i gang med en hel masse ting, men først vil jeg gerne lige høre, der er folk herude, så vi kan kvæle de violiner over på den anden scene. Er I klar på det, Aarhus? You buy a heist out watch because it cost a lot. Then you in the club, styling with dope, profiling with hoes that we bought a while ago. You rookies haven't done enough laps around the track. You had one hot single, but then your album sounds whack. Son, you bore me with your war stories. You ain't even do that shit, so that's just more stories. How you expect us to take you seriously? The look in my eye, punk, it's got you scared of me. I'm blasting your sons, I'm snatching your funds. You catch a royal ass whooping, you've been asking for one. About to slap rappers around and recruit the game. Hvorfor tjener jeg ikke ben? Kom og skud sikker vest. Hold til dig med ordene, hold det vandet fase. Tyme gik med kæder, tyme kamuflage. Tyme tog hen på, når der var panser. Hvorfor det ved jeg ikke? Hvorfor skulle de stanse mig? Havde det som en rapper, der var skud i hans fod. Han sagde for mange, der var en, der forstod. Har altid gemmer mig frem, han kriger i mit hoved. Sandheden den er langt ud, undskyld jeg påstod. Og jeg vil altid være i smule på banen. Når det er tid, jeg fortæller dig det sande. Det er lige meget, hvad der sker, for det kan ikke rømme mig mere. Selv i store blokker kan de ikke se, at de står der og flopper. De lommer, de mobber, men jeg har styr på mine tropper. Jeg ligger det ned, så du kan bare prøve at stoppe mig. For jeg er ude, du ikke kan lyve, bare se mig flyve. Det er 20, man får lyst til at skyde, som en stolt jyde. Du skal yde, og ikke til tingene, når det kommer. Selv i fanden, man kan regne rundt med fyldte lommer, det er en ommer. For jeg stopper, jeg blokker, jeg blokker til den dag. For skolen er slidt til, vi sokker. Holder, tingene, ja, de lokker. Til hold din kæft, knæk og tag en bid, lad vi hopper. Au! Du kan se det på mit game, mit fame. Det er så lame, at du ikke engang kan aim. Du stop det blame, blame. Det gør du change, change. Ja, change, change, part of the game. I'm watching a swarm, my niggas is like an army. Y'all niggas are gone. Listen to this, you faking it on a mix on Christmas. Plus Santa Christmas list. I dismiss tricks and fake. They can disrupt this as I approach with my clenched up fist. I'll show you how to fit this shit like pancakes, flapjacks, or biscuits. It's the god, and this is just a breakfast bit. Like I like croissant, what the fuck y'all want, huh? Så skal vi have en voxpop om festen. Vi lige været rundt og vifte med mikrofonen der, så det er bare lækkert. Det er bare dejligt. Ja. Lad os se. Krabse mums. Ja. Krabse mums. Hej, vi står her i Aarhus i det lidt kedelige regnvejr. Men så vi vil ud og spørge nogle folk om, hvad deres tanker og idéer det er til Aarhus Festuge, og hvad det er, de vil se. Så har du nogle ting, du rigtig gerne vil se her i Aarhus Festuge? Nej, for jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad det handler om. Har du nogle ting, du rigtig gerne vil se her i Aarhus Festuge?
Ikke umiddelbart. Jeg ved ikke om, hvad der kommer til at ske. Jeg tror ikke, jeg er den rette at spørge, men jeg deltager ikke så meget i det. Hvad sidder du og laver? English. Okay, what are you doing here? Stay. Jamen, jeg har faktisk rigtig været en del af det. Og hun snakker, ikke dansk. Nå, okay, det er i orden. Ha' en god dag. Jeg har ikke rigtig været ude at sige på festue. Jeg vil ønske det. Jeg har ikke været meget aktivitet i år. Nej, det plejer at være meget med ting. Da jeg kom til Danmark, det var meget aktivitet. Det er ikke så meget, der sker lige nu kulturelt. Jamen, det skal nok komme i løbet af ugen. Ja, det håber jeg bare. Ja, vi ses, man. Er der nogen kunstnere her til Aarhus Festue, I rigtig gerne vil at se? Altså, der var en, som vi gerne ville have været inde og se, Top Gun in på Train, men vi gad alligevel ikke rigtigt. Nej, Tine Dikold, men hun har jo været her, så... Jeg ved ikke, Scarlet Pleasure eller sådan et eller andet. Rasmus Stenholm, som er sådan en jazz-trio, og han spiller hammondorgel, og det svinger helt vildt på Folkestedet. Er der andre kunstnere, I godt kunne tænke jer at se i løbet af festugen? Altså, jeg kan ikke rigtig sådan høre om andre, som jeg ligesom synes, der var interessant, så ikke sådan indtil videre. Hvad har du været inde og se? Det der vand. Det er vandet nede fra musikhuset, og det der børnetater med en kæmpe stor pære. Var det rigtig godt? Mhm. Er der noget mere, du gerne vil ind og se her i festugen? Vi skal i hvert fald ind og se sådan noget lys. Er der nogle ting i Aarhus Festugen, I gerne vil ud og opleve? Altså, vi har snakket lidt om Grimfest på lørdag. Ja, er der andre ting, I gerne vil ind og se? Der var noget fredag aften også, hvad var det? Ja. Det var sådan noget med upcoming bands, danske upcoming bands. Rapper, mener jeg. Nede på Amfiscenen. Er det Aarhus er Fresh? Ja. Ja, det er det. Hvorfor har I tænkt jer at tage ind og se det? Hvad er det, der tiltrækker jer? Altså musikstilen kan være fed, hvis man lige humør til det. Og... altså kulturen og sådan noget, eller? Ja, lige præcis, ja. Er der nogen skulpturer eller kunstnere, I gerne vil ind og se? Skulpturer? Mm. Jeg var inde i Rådhusparken i går. Der var de der flotte kaniner der. Det var imponerende. Men er der nogle skulpturer i Aarhus, I har hørt om? Altså ligesom oppe i Rådhusparken, der er sådan nogle store kaniner. Altså nogle ting, der står rundt på gaden, et eller andet, I godt kunne tænke jer at se? Nej, så der er det der oppe ved musikhuset. Der er de sådan spærret af. Der tror jeg, der er noget der, jeg gerne vil op se. Men er der nogle skulpturer eller noget, I godt kunne tænke jer at se her i Aarhus? Det har vi ikke undersøgt så meget. Vi så noget med de der store kaniner. Var det ikke sådan nogle store, storke, der rendte rundt? Sådan nogle mænd, der er klædt ud som storke og står og poser alle mulige steder. Ja. Tænkte, det kunne være sjovt at se. Det er lidt specielt. Lidt anderledes. Så. Hvad er din generelle mening omkring det, at vi har en festuge her i Aarhus? Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Jeg synes, det er fedt sådan en hel uge, hvor der bare er gang i den. På mange niveauer. Hvad synes du om årets tema? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er en grim plakat, og jeg synes, det er... det har jeg ikke trykket noget indtryk af. Ha' en god dag. Ha' en god dag. Ha' en god dag. I lige måde. Have a nice day. Thank you. Ciao. Velkommen tilbage. Det var fandme hyggeligt. Nu skal vi fandme se noget med skrald. Du skal ikke bande på tv. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Det skal du ikke. Kan du ikke lide mig sådan her? Eller? Jo. Det næste, vi skal se, det er noget skraldecafé. Noget café med noget mad. Noget skraldet mad fra en café. En café med skraldet mad til de hjemløse. Er det ikke sådan? Jo. Og det er en mega god idé, fordi så sparer vi, og så skralder vi, og så spiser vi. Og hjemløse. Og café. Ja. Yes. Yep. Hej Esben, hvad er det, I laver? Jeg er i gang med nogle oksespyd her, som jeg tror, der er skraldet fra Fakta. Så har de ligget på frost hen over et par dage, men de er stadigvæk fantastiske at bruge. Alt det, I laver, det er bare skraldet, eller hvad? Ja, det er det. Eller rimelig meget udelukkende skraldemad. Vi får noget fra nogle fiskere engang imellem, eller nogen, der har for meget mad, donationer og sådan noget, men ellers så skralder vi det bare dagen før, typisk. Så jeg tror, alt grønt, man kan se, det er skraldet dagen før. Så I får det bare fra forskellige mennesker, og så giver I det bare ud til folk, som lige har brug for det, eller hvad? Ja, det er rimelig meget det. Ikke så meget folk, der har brug for det for tiden, men bare til alle, der
kommer forbi og er sultne. Og så er der også mange hjemløse, der ved, at vi er her. Så de kommer også forbi. Cool. Tak for det. Nej, det er simpelthen, vi gør det, vores forældre siger, at vi ikke må, vi leger med noget. Og så sender vi gratis også, og så det er jo bare lækkert. Det er skralden i butikkernes container efter lukketid. Okay. Så har vi fisket det op i går aftes. Ja. Og så kan folk bare komme og lege med os og lege med maden og spise noget mad. Hvis man ikke lige har energi til at lave det helt store, så må man altså godt, så må man godt tage smag på. Nej, I kan bare sige, at vi spiser alt, hvad I har lyst til. Vi har noget mere mad, der er færdiglavet. Der står i traileren, som er klar til at lige blive rykket ud. Når der kommer 200 mennesker, så har vi lige 100 kuverter i backup. Smart. Ja, så det er bare at give den gas, altså, om vi vil lave noget, eller om vi bare vil spise. Eller om en kop kaffe, så bare... Er det her for sweet food? Nej, det er det ikke. Det er skraldecaféen, det her. Det er skraldecaféen? Det er skraldecaféen. Fedt. Det er... Okay. Yes. Er alt det der, er det bare blevet skraldet? Det er skraldet bare. Det er halvanden times arbejde, cirka. Det er sgu godt arbejde. Ja. Jamen, jeg tror, de er lidt fedt fladcelleri. Men ellers er der vist alt andet. Ja. Jamen, jeg tror, jeg skal ikke finde noget mad. Lad os gøre det. Og det er helt fedt, om I bare vil spise noget af det, der står, eller om I vil lave noget. Hvis der er spørgsmål, så siger jeg bare til, så flyver jeg rundt, så skal man ikke hjælpe, så godt derude. Hvordan smager maden? Det er fantastisk. Jeg synes virkelig, altså, til at betragte det skraldet, så er det virkelig, virkelig godt lavet. Det er nogle gode kokke, der står bag disken derovre. Er det noget, du kunne tænke dig at gøre noget mere, hvis det var, at de kom op med det igen? Det kunne jeg i hvert fald. Altså, hvis det her bliver noget, der sker hele tiden, så kunne jeg helt sikkert godt finde på at komme ned og få noget lidt mere mad. Og måske endda selv være med til at lave noget mad. Ja, det er skraldet mad, de finder herude. Og så give lidt tilbage og give dem en spiser. Cool. Jeg lige velkommen tilbage. Yeah, velkommen tilbage. Ja, det var jo så det. Ej, det var det jo ikke. Hjemløs som mad, jo. Det var det da. Var det det? Ja, og så er jeg glemt på festugen nu, men altså. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Så er vi nogle glemt nu på festugen. De glimter. Så I skal måske tage solbriller på. Ja, måske. Syrene
klipper sønne ting og klipper fra reden den udslagende dag. Det er høj sommervise om Danmark, og børnene stirrer fra tærsklen dyrer. Er vi tilbage nu, så? Jeg tror, vi er tilbage nu. Eller vi er tilbage nu. Fra Glimt. Fra festugen. Jeg tror, vi er tilbage. Og nu skal vi videre til nogle børn og nogle unge i ridehuset. Det er ikke bare noget med elektronik? Jeg ved det faktisk ikke. Eller jo, det tror jeg. Jeg tror, det er spændende i hvert fald. Det er jo ridehuset, og det er børn og det er unge. Ja, det lyder spændende. Vi er i ridehuset, og Aarhus Kommunes børn- og ungeafdeling har indtaget, du kan jo prøve at se omkring, der er indtil flere workshops, og det handler primært om maker-teknologi og bygge og fantasi. Så vi har rigtig mange små maker-teknologier i gang, for eksempel Makey Makey og Little Bits, der er her bagved, hvor man sætter små elektroniske komponenter sammen, som klikker sammen med magnetisme. Og så kan man lave både lys og lyd og få ting til at dreje rundt og have sensorer ind imellem, så tingene starter, hvis der kommer lys på, eller man kan aktivere med lyd, eller man kan skrue op og ned i sådan en slide og alle mulige forskellige bits, som man sætter sammen. Ved siden af i Robotland, der kører vi, dem kan I se nede på gulvet, de små runde kugler, de hedder Spheros, som kan styres ligesom en almindelig fjernstyret bil, men de kan også programmeres til at køre bestemte baner og skifte lys og sådan noget. Her bagved, der laver vi, den hedder Fremtidens By. Der bliver der lavet kuglebaner og forskellige miljøer, hvor eleverne ligesom skal have fantasi til at forestille sig, hvordan tingene også kunne se ud. Så det er sådan meget ud af boksen, tænk i alle mulige retninger med fokus på at få fantasien i spil og leg og læring, som vi også har på vores... Ja. Hvor mange har I så her omkring, der er med her? Altså, der kører i dag, mandag, vores første dag, vi har brugt formiddagen på at sætte op og så videre, der kører to workshops igennem. Tirsdag og torsdag kører der tre workshops igennem hver dag, og fredag har vi så to workshops og rydder op og bliver færdige. Okay. Ja. Hvad synes du så, hvordan har det gået med festugen i år? Det virker som rigtig godt. Det havde en god start. Nu regner det lidt, men det plejer ikke at forstyrre os så meget. Nu er vi jo også indendørs med det her projekt. Ja. Ja, okay. Velkommen tilbage fra ridehuset. Ja. Det sniger. Fuck. Vil du præsentere vores næste... Ja, ja, det næste, det er sådan en lille fucking minitog i Rådhusparken. Ej, nu skal du stoppe med at bande. Ja. Det... Ja. Ja. Sådan virkelig seriøst. Ja, undskyld. Som en af vores meget dygtige rapporter har været lige ude og rapportere der på... Han hedder Rune. Han er altså bare klar. Så det... Han er en sød fyr. Nu får jeg sgu bare lige ham. I får ham serveret på et sølvfad. Ligesom en gris med et æble i munden. Jo. Nej. Jo, hvor de ligger sådan... Pattegris. Det er sgu lidt... Det. Det er lidt offensivt, synes jeg. Ja, det tror jeg også. Nå. Hej, vi står her i Rådhusparken til Aarhus Festuge. Vi skal til at se på en af de nye lokomotiver, der er kommet. Det skulle være super high class, og det skulle være det nye af det nye. Så se med her. Nu kommer toget tættere og tættere på. Jeg kan ikke vente til at se det helt tæt på. Jeg er helt ude af mig selv. Jeg er helt ude af min egen krop. Det er simpelthen så fantastisk. Jeg kan bare ikke vente til at komme ud og sidde på det tog der. Det bliver så skide godt. Nu står vi her, og nu skal vi snart tage ud på vores første togtur. Jeg er super spændt, og jeg glæder mig super meget. Hvor mange år har det her tog her kørt? Det er 12. sæson, vi kører her i Aarhus. 12. sæson? Det er 12. sæson, vi kører med udbanen. Og hvad er det, altså? Er det frivillige, der arbejder her? Eller det er udelukkende frivillige. Vi er ikke andet end frivillige. Hvordan, altså, hvordan startede det her? Ja, det startede jo med, at vi var nogle stykker, der slog os her sammen, og så kørte vi lavt med køre herude, og så har vi så udviklet det sådan, at vi har fået en bane i EU også. Det er en permanent bane, den startede vi for 5 år siden. Så der er kun 2 baner, eller er det kun i Aarhus EU, eller er der flere rundt i Danmark? Nej, vi
Ja, altså vi har kun det her. Vi har den her transportabelbane, og den kører vi med, ja, vi er ude 3-4 gange om året. Mm. Vi har lige været ude i forbindelse med valget. Ja. Der kørte vi i Viborg og i Silkeborg. Ja, så hvor lang er den bane her? Efter det her, så skulle den være omkring ved 1500 meter. Hvor meget koster det sådan i løbet af en hel sæson? Den her, den kører jo kun på el. Ja. Det er jo et el-tog. Og det kører udelukkende kun på el. Ja, hvad med nogle af de andre, I har? Det er damp. Udelukkende damplokomotiv. Har jeg overvejet mig ligesom prøve at lave banen lidt større og lidt længere? Ja, men ikke her, men i EO. Der har vi en 500 meter lang bane derude. Og den, når den er færdig udbygget, så skulle den gerne være 1,8 km lang. Hvorfor tror jeg, at det her det er blevet sådan en succes, som det er? Jamen, der skal jo, det er for alle, faktisk, for børn, barnens jæle. Altså, ja. Selv fra 3 til 4 år er op til 85-90 år. Ja. De kommer alle sammen. De vil gerne være med alle sammen. Rigtig tog, det er der jo i forvejen jo, ikke? Ja. Det her, det er meget sjovere, fordi det bygger vi jo selv, de tog her. Okay. Ja. Nu, altså, så er det lang tid at bygge sådan en tog her, eller ja, hvordan, hvordan er processen? Et damplokomotiv, det tager cirka 2 år om at lave. Og jeg har en kammerat, der har bygget en M-O'er. Og hvad er en M-O'er? Ja, en M-O'er. Hvad er det for noget? Det er et passagertog, ja, som har kørt fra slutningen af fra midten af 40'erne og så op til slutningen af 70'erne. Der kørte det på Grenaabanen. Hvordan blev du sådan interesseret i det her? Jamen det var jo bare tilfældigt. Dengang jeg blev pensioneret, der tænkte jeg, at du skal have noget at gå og lave noget frivilligt. Så var det, jeg meldte mig hen i klubben her, og der har jeg så været med i, jeg har været med i 5 år nu. Og du brænder stadig for det, og det er ikke noget, du vil stoppe med? Jeg brænder stadigvæk for det, for jeg er lige gået i gang med at bygge en triangel. Og hvad er det for noget? Det er også et passagertog. Det var et tog, der de lavede på Frix i 1920'erne. Mm. Er der et specielt tog, du sådan super godt kan lide, og du bare gerne vil have, hvis man kan sige det sådan? Jamen altså, vi prøver jo på at bygge så fine nogle tog, vi kan. Altså, vi bygger jo alt muligt, hvis vi kan komme til et. Ja. Det gør vi. Så vi har virkelig sige tusind tak. Ja. Tak fordi du gad at medvirke. Ja. Det var det. Meget spændende interview. / reportage. Nu skal vi til sidste ja, indslag, ja. Det er altid sørgeligt, når vi skal til det sidste indslag, fordi så er det ved at være slut, jo. Nej, så er det slut efter. Det er ved at være slut. Ja, det er det faktisk. Og det sidste, vi har, det er nummer 7 ting, vi skal se. Det er det. Ja, det er godt, du lige har talt på det. Jeg har talt. Ja, det er det. Jeg har talt det. Ja, det har du. Og det er Kim Sagild, vi skal se. Og det er ham, der har lavet den der Afrika. Ja, det er den, han har lavet den. Så hvad laver du? Jeg kan præsentere indslag. Jeg tror virkelig, du har taget for meget af det der. Onsdag den 2. september blev på besøg af den legendariske musiker Kim Sagild på St. Pauls Kirkeplads i Jazztiltet. Kim Sagild har spillet i 45 år med en stor variation af de mest kendte danske kunstnere, heriblandt Bugge Jammas, Sanne Salomonsen, Nana og Thomas Helmig. Goddag. Velkommen i Jazz og Folk-teltet onsdag den 2. Kører du i eget navn? Er der nogen bestemt grund til det? Det gør man jo, fordi man har skrevet nogle sange, og fordi man har lyst, og fordi man har nogle kammerater, nogle legekammerater, man spiller med, som man synes er rigtig gode til at spille de sange, man nu har lavet.
Og jeg har været aktiv som musiker i 45 år, så jeg fik lyst til, efter at have været sideman og producer for andre i alle de år, for et par år siden at prøve at lave mit eget. Så det har jeg gjort, og lavet en plade, der hed Gå, der udkom for 2 år siden. Fordi jeg har gået ned i Spanien på Caminoen 10 gange, eller 12 gange. Og så har alle sangene har jeg lavet dernede, op i hovedet. Så har jeg taget hjem i mit lækre studie i Aarhus og indspillet det, og så udgav jeg det. Du udgiver et nyt album. Kan du fortælle lidt om det? Det nye album, det er lavet sammen med mine musikere, hvor det første, jeg lavede for 2 år siden, det var et, hvor jeg sad og programmerede, og, altså sådan man gør nu til dags. Ikke? Jeg har spillet tingene selv og programmeret loopet lidt og programmeret lidt osv. Den nye plade her, den er fuldstændig økologisk. Der er ikke et loop, der er ikke en sampling, der er ikke en programmering, der er ikke et klip. Alt sammen er fuldstændig, vi har indspillet som om det var live, det er bare gjort i et studie. Og det har været udfordringen som modsætning til det andet projekt. Kan du fortælle lidt om, hvad man kommer til at høre på den nye plade? Ja, man kommer til at høre musik, der refererer i høj grad til min ungdom, hvor jeg spillede bandet Bugiyamas, som lavede sådan noget. Vi var det første herhjemme, der lavede der noget, der hed Latin Fusion Funk, sådan noget. Det var en blanding af amerikansk, altså det var egentlig en blanding af James Brown, Jimi Hendrix, Antonio Carlos Jobim, João Gilberto, sådan en brasiliansk-kubansk-amerikansk blanding. Mærkelig musik for jer, tror jeg. Men fedt for os. Og det vender jeg lidt tilbage til, kan man sige, bare i nutidens sko, nutidens sprog, musiksprog. Du sagde, du blev inspireret, mens du gik ved Caminoen. Hvad var det, der inspirerede dig ved det? Jamen, når man går for sig selv, og kun har sig selv at tale med, og man er musiker, så kommer der melodier ind. Jeg tror også, almindelige mennesker, som ikke engang er musikere, jeg tror også, når de går i lang tid, så kommer der melodier. Det er ligesom at gå i bad. Altså, man gør noget, hvor man ligesom slipper sit liv, slipper sine tanker, slipper alt lortet. Og så kommer der melodier eller rytmer. Og så er jeg bare musiker, så jeg kan huske det. Og så når jeg kommer på refugiet, herberget, ikke, så indtaler jeg lige noget i telefonen. Den her idé, den gik i A-mol, det var en mol-kadence. Og teksten, jeg har nogle linjer, jeg meget gerne vil have, at jeg skal huske, så indtaler jeg lige dem. Så når jeg kommer hjem, så arbejder jeg videre med det. Så al inspiration til de sange på den plade, der hedder Gå, det kommer fra at gå. Det er derfor, jeg har kaldt den Gå, fordi det er sådan hyldest til det at gå. Og ikke have travlt. Og kunne tale med sig selv i fred og ro i timevis, flere dage i træk. Det er helt usædvanligt. Det er pissefedt. Men tror du, der var noget specielt ved lige præcis de omgivelser, i forhold til, hvis du gik en tur igennem Aarhus? Ej, hvis jeg planlagde, jamen det er det. Fordi når du kommer hjemmefra, så har du nemmere ved at smide alt dagligdags skrammel fra dig. Altså når du kommer væk, det ved du, når du er ude at rejse. Ikke? Altså men ligesom man ser på sig selv på en anden måde, når man kommer ud at rejse. Så ja, det er der forskel på, det vil sige. Tak. Eller, det var det. Så jeg tror, vi er slut. Vi er slut nu. Og nu er vi slut, fordi nu er der ikke været fast uge. Nej. Så hvad skal vi så bruge vores tid på? Ja, det ved jeg fandme ikke. Du har måske et forslag. Det er derfor, jeg spørger dig jo. Ja. Det tror jeg, det var det. Vel? Ja, du kan bare gå nu.